1, 2, 3, 4. Halløj! Hej alle sammen. Nu har vi haft ferie. Det har været rigtig godt, men vi er gået i gang igen med at øve op til de spændende ting, der skal ske i efteråret. Vi skal på turné til Norge, og så har vi lige lidt spredte koncerter i Danmark, og derefter så skal vi faktisk en hel måned til USA og spille på spillesteder og festivaler. Det bliver super fedt. Og det der så sker for mit vedkommende efter USA, det er, at jeg har fået bevilget et halvt års orlov. Og jeg skal blandt andet til Australien, og nu synes jeg har sunget om Australien så vanvittigt mange gange, at jeg simpelthen skal ned og se, hvad der foregår dernede. Og jeg skulle også gerne få tid til at komme til New Zealand og til Sydamerika. Så der er jo sådan en anden, der skal passe biksen, indtil jeg kommer hjem igen. Og der er valget faldet på min gode gamle ven og kollega Morten Sønderby, som kommer ind i billedet nu her. Hej. Og jeg håber, I vil tage rigtig godt imod ham. Jeg er fuldstændig tryg ved, at han nok skal passe biksen og gøre det rigtig, rigtig godt i Unge Brodersens ånd. Det gør han er skidegod. Ja, så er han heller ikke bedre. Hvor længe er det? Jamen det er et halvt år, så det er jo indtil maj-agtigt en gang. Så vi er i gang med det helt store opøvningsarbejde, for Morten han skal jo både lære alt julekoncertrepertoire og intimkoncert og spillestedskoncert og skolekoncerter. Der er en rigtig stor mundfuld, kan jeg godt love jer for. Men det er rigtig, rigtig hyggeligt, og vi hygger os med det. Og ja, vær søde ved ham, så er han også sød med jer. Vil du sige noget, Morten? Ja, det er så mig, der er den nye i klassen. Mig, der er Morten. Vi er allerede gået i gang med arbejdet. Jeg hygger mig rigtig meget med gutterne, og nogle af jer synes også, det går godt. Det går rigtig godt. Jeg kan roligt sige, at jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud og gøre det rigtigt og synge for jer. Så vi ses derude. Hej. Take one. Hey. Just...